Det er et stort privilegie som jæger at kunne gå ud og høste af naturen. Og i dag var vi så heldige at få et par fasaner med hjem. Og efter sådan en vellykket og god jagt, så trænger man til en god frokost. Super. Og nu vil vi prøve at forvandle de her fasanlår til et nemt og velsmagende måltid. Det første vi skal i gang med her, det er lige at snitte lidt grøntsager til en brasering af de her fasanlår. Og vi skal have lidt løg i, og lidt gulerod, og lidt krydderurter, lidt timian og rosmarin. Jeg tror, der er rigtig godt med fløde nu. Ja, det ser fint ud. Lad dem lige brune godt af her, så de giver lidt smag til den her sky. Vores hvidløg her, vores timian og rosmarin. Og så kommer vi vores løg i og vores gulerødder. Så har vi fået brunet lår og urter rigtig godt af her. Og så skal vi have noget væde til. Og så er det bare lige at sørge for, at lårene er sådan nogenlunde dækket af væde. Og så skal det simre her lige så stille under låg i 1,5 til 2 timer, indtil kødet er helt mørt og falder fra benene. Imens lårene står og braserer, så er der god tid til at forberede de øvrige ting. Jeg har fundet lidt forskellige svampe her, og vi skal have lidt løg i og lidt krydderurter. Så vi holder det lidt rustikt, så sådan måske kvarter de her op. Og denne gang der vil vi godt have løgene sådan forholdsvis fine. Så tager vi vores grovbrød her. Det var godt brød, når der er gammelt brød. Så skærer vi en god skive af det. Så rister vi vores brød her i lidt god olivenolie. Så kigger vi lidt på de braserede lår. Så er det spændende om lårkødet her, det er blevet mørt. Det ser sådan ud. Så når man piller alt kødet fra her, så skal man lige være opmærksom på, at der er sådan nogle små stikker her, men de falder nemt fra kødet her. Så skal vi til at have gang i svampene. Det er altså vigtigt at få banket noget varme i panden, for virkelig at riste noget smag ud af svampene. Og så også her vores løg. Sådan der. Jeg tror, at svampene lige er ved at være færdige her. Lidt salt og lidt god friskkørnet peber. Så er svampene ved at være cremet godt her. Så tager vi lidt af vores braserede fasankød. Og nu skal der så vendes forsigtigt i det. Det skal bare lige med ned og varmes igennem, uden at trævle for meget. Jeg tror ikke, det er meget godt sådan der. Jeg tror, det ser fint ud det her. Og så er der sådan set bare tilbage og anrette sin toast. Så tager man bare sin svampe-fasan blanding her og anretter på sit ristede brød. Og her må man godt være lidt gavmild. Og så drys med lidt frisk timian og en lille smule salt. Velbekomme.